aftens premierekamp her på Hancock Arena, den slutter med nederlaget på 1-4 til Esbjerg. Og Fischer, en rigtig, rigtig god første halvleg, men knap så god anden halvleg. Ja, som du siger, jeg synes egentlig, vi leverer det, vi kan forvente i første halvleg mod et rigtig, rigtig stærkt Esbjerg-hold. Lidt træt af, at de får lov til at score så tidligt efter pausen. Det gør selvfølgelig, at de får momentum og tro på tingene efter en svær første halvleg for dem. Så som jeg siger, det er det, der ærger mig allermest. Og så er det klart, at så får de godt flow i det, og så viser de også, hvor godt et hold de er, når tingene kører for dem. Og der skal vi stå tidligere op for at være med, hvor vi også indrømme, at det er et hold, som ligger en liga lidt over. Ja, selvfølgelig lidt ærgerligt at stå her med et 1-4 nederlag. Men hvis du kigger på hele kampen som helhed, kan man sige, så er du tilfreds med det, vi får på stedet, eller hvad? Ja, man kan aldrig være tilfreds, når man taber 4-1, men jeg vil sige, der er rigtig meget at tage med fra første halvleg, og det skal vi. Det er vigtigt, at hele gruppen de kigger på det og ser, at det, vi leverer i første halvleg, det gør vi altså rigtig, rigtig godt og giver rækkens måske bedste hold store problemer med. Og jeg er sikker på, og det var også det, vi kunne mærke derude, at vi sender Esbjerg ind til pause som rigtig frustreret hold. Så det skal vi tage med. Og så er det klart, at de mål, vi får imod, nu har jeg ikke talt chancerne, men det er ikke mere end 5-6 chancer, tror jeg, vi har imod og lukker 4 mål ind. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt. Så med det, så er der meget at tage med, men også nogle ting, som vi skal lære noget af. Men hvis vi skal dvæle lidt ved første leg, altså det virker også som om, at vi måske bruger rigtig mange kræfter i første leg. Er det, ser du også som om, at vi måske går lidt ned i kadence? Ja, det synes jeg. Altså, det er klart, at vi løber meget efter, og vi er gode i vores pres i store perioder. Det koster mange kræfter, og det er klart, en kamp som i dag, der bliver vi nødt til at hvile med bolden en gang imellem, og det synes jeg ikke var god nok til. Så den, hvad skal man sige, det mod, som vi skal have, bliver måske også taget lidt fra os på bolden, fordi de også straffer os i nogle situationer, hvor vi måske smider boldene. Så det er klart, at i sådan en kamp her, der skal vi være modige og ture og holde lidt i den for at få de pauser, vi har brug for. Og hvis vi kigger, der var stadigvæk, jeg tror, der var 4 nye i startopstillingen. Hvad tænker du i forhold til de nye, der kom ind og skulle spille for første gang i en turneringskamp? Jo, men jeg synes, flere af dem gjorde det rigtig, rigtig godt. Som jeg også sagde før kampen, så er der mange af dem, der kommer til at blive rigtig gode for os. Det er jeg ikke i tvivl om. Det er klart, lidt starten er på i dag og mod et godt hold. Så er der mere i vente fra alle sammen, og jeg er sikker på, at de kommer til at spille mange kampe og vise sig at være rigtig vigtige for os. Så stadigvæk trods det store nederlag, så masser af tro på fremtiden? Det er der. Altså, jeg synes, dagligdagen og især første halvleg i dag, den giver tro på, at de ting, vi har gang i, og de nye spillere, vi har taget ind også, er med til at skabe den kultur og den retning, vi gerne vil have på tingene. Selvom selvfølgelig står med en ærgerlig følelse, så er der flere positive ting, som vi godt kan bruge. Og man kan i hvert fald mærke ud på lægterne, også trods for, at vi taber 4-1, at tilskuerne synes, det var en rigtig, rigtig fin ansats. Så det kan vi jo håbe, der animerer måske de der 600-700 til at komme igen, plus dem, der nu har holdt ferie. Så lad os se, om ikke de må dukke op her om 14 dage igen, når vi har været en tur i HIK i mellemtiden. Præcis. Altså det betyder bare meget for drengene derinde, at selv når det går lidt imod, og vi er lidt i modvind, så at vi kan høre, at der bliver klappet med, og at man fornemmer hurtigt den stemning, der er derude. Så det betyder meget for os som hold, at vi støtter især alle de unge drenge, vi efterhånden har. Fischer, tak for det her, og så håber vi, at det er HIK, der skal mærke, at vi ikke fik point i dag. Præcis.